for. Vi begynder at bevæge os. Nå ja, han styr på det derovre. Han er på 11%. Nu. Ja. Jeg skal begynde at bevæge os. Skal du ikke blive ramt af den der wave der, Tom? Nej. Godt nok. Du har dodge mig alt, Torben. Jeg vil lidt til som om. Og heals. I don't need no heals. Ja, for. Det var Tom. Tror. Du ikke ramte noget, vel? I hvert fald ikke, jeg har nok magt til. Se de kommer der. Det er sødt. Jeg får kommer waves nu, og vi skal den anden vej, Tom, tror jeg. Op og så. Ikke nu, Nice. Sådan! Hold kæft, jeg var nervøs der. Så fandme godt. Jeg skulle damage eller væk. Nej, jeg vidste heller ikke, hvad fanden jeg skulle gøre. Jeg var på en halv procent eller sådan noget, mand. Shit. Vi var lige ved at blive klemt inden, Thomas, så jeg tog bølger. Var det en god shadowplay, jeg fik der, det håber jeg sgu. Må ikke det var det? Damn. Godt gået. Sådan, boys. Easy. Hvad er det? Så mangler vi jo bare det der pjat der. Ja. Yeah. Den ser så pæn ud, ellers den. Alt er godt. Ja, det er så nederen. Så nederen. Altså, det er en fin nok teori, det der med at kunne få execute op og stack 99 gange, men på den her fight fik han 26 stacks. Han er optimal til at lave den på. Ja, han er jo den bedste boss at gøre det på, Ja. Det var lortet shadowplay. Man kan slet ikke høre jer. Vi kører os.